what on earth are you doing here? Vi har en opgave til jer, som jeg ikke er helt sikker på, du vil synes om. Men du er den bedste egnede. Wow, jeg trænger også til at komme i gang igen. That's great. Well, where should we report to? You're done. What? Så er alting, som det plejer at være. Jeg tror, at det her var et planlagt drab, og gerningsmanden kendte et af offerne. We need to report on murder. Whose murder? Mine. I'll find out what they missed. Can't let it go to waste. Jeg ved, du arbejder med tyskerne. Jeg håber, at du vil støtte mig i det her. Går det fint med dig? Ja. It's not as much fun being me as you'd think.